vil gerne have den. Den der. Ja. Hestehø. Vil du gerne have hestehø? På teknikeren. Okay. Hvad mærker det? Jamen det ved jeg ikke, hestehø. Hvorfor er der skrammer på den her? Det er sådan, den er lavet. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo! Er der garanti på? Nej! Det er en taske! Ja, hvad koster den? Hvor meget koster den? Det ved jeg da ikke! 23,5. Jeg vil gerne slå noget af prisen til sådan ud. Er det? Ja. Ja. Så siger vi 23. Ah. 20 kroner. 23. 20 kroner. 23. 21. 23. 22. 23. En halv. 23. 50 øre, det kan jeg bruge til meget, faktisk. 23 kroner. Ja, så lad mig få det. Ja! Yeah.